forskellen på friskolen og de normale folkeskoler? Der er jo forskellige friskoler, og der er forskellige folkeskoler. Det er jo selvfølgelig lidt forskelligt, hvor man er henne. Men vores friskole er jo en lille friskole, hvor der er nærhed, det vil sige, der er ikke så langt mellem elever og børn. Og det er også forældrenes skole, altså hele familiens skole. Og derved er der stort engagement fra forældrenes side i den her skole. Hvad var det, du gå på Storfriskole? Det var rigtig sjovt, synes jeg. Jeg har jo gået på folkeskole før, og så kom jeg her i 4. klasse, hvor jeg startede her i 4. klasse og gik her til 8. Og det var super godt. Det var et godt kammeratskab, man blev mødt med og sådan noget, så det synes jeg var rigtig dejligt. Hvad er skolens vigtigste kvaliteter? Det er, at de er rummelige. Det er, at der er plads til alle her, og at man er ikke... altså, der er plads til alle børn kan være her. Jeg synes ikke, man bliver sådan delt op i, at nu går man i 1. klasse, og så skal man læse lige præcis den bog. Men hvis man går i 1. klasse, kan man eventuelt godt læse 10 forskellige bøger, alt efter hvor god man er til at læse, eller hvor dårlig man er til at læse, så tager de virkelig hensyn til at ens niveau. Og jeg synes, jeg kan godt lide alle de der sociale ting, der bliver lavet her, og om man bliver en del af skolen. Det synes jeg er fantastisk. Okay. Hvorfor er det valgt at sende alle dine børn på friskolen? Først og fremmest fordi, at børnenes mor, hun blev lærer derude, inden at vores børn overhovedet var skolepligtige, endnu man gik i børnehave. Og så lærte vi skolen at kende, og syntes så, at det var en skole, der var så god, at der skulle vores børn gå. Ja. Hvad er du rigtig glad for, der på skolen? At der er fredagsspisning, og at der er så mange lidt elever, og at man har det rigtig dejligt her. Hvad er fordelen ved, at eleverne kan lærerne så godt? Det er, at så kan lærerne godt forstå, hvis man nu laver fis med læreren, så ved læreren godt, det er på sjov og sådan noget. Hvad er så godt ved at gå på en lille skole? Det er ved, at der er mange børn. Mm. At den er lidt mindre, at det er lidt hyggeligt, eller hvad? Ja. Mm. Hvordan begyndte Storfriskole? Ved at der var nogle forældre, der ville lave en friskole som et alternativ til folkeskolen. Og det gik så sammen i 82. Det er nu 82, 1983, for at lave en friskole. Den åbnede sig i august 1983. Hvad er fordelen ved at gå på en friskole? Det er, at man får måske lidt noget undervisning. Fordi der er færre i klassen, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jo, det kan nok noget med det at gøre. Okay. Hvad er du rigtig glad for på skolen? Det er ikke. Der er måske lidt anderledes undervisning mange af ugerne og sådan nogle ting, end der er på folkeskoler. Hvad er fordelen ved ikke at have karakterer? Altså, jeg synes ikke, det er nødvendigt at have karakterer, fordi du har selv en god fornemmelse om, hvor du ligger henne. Så det er jo vigtigere, at du ligesom får at vide, hvorfor det er, hvordan du kommer videre, i stedet for bare et tal. Og som jeg synes, jeg har problemer med senere hen på efterskole, som må vi få samme forklaring. Og hvad vil du sige kendetegner skolen? At det er en Grundtvig Kolds friskole. Det er en skole med ikke særlig mange børn. Vi skal være ifølge vores vedtægter under 100 børn. Det er en skole, hvor der er samlæst, hvor store og små er sammen i forskellige sammenhænge, hvor der er plads til forskelligheden, hvor der er et højt fagligt niveau, hvor der ikke er langt fra idé til handling. Det vil være nogle af de ting, jeg synes kendetegner Storfriskolen. Hvorfor har du så valgt, at din datter også kan gå her på skolen? Nu er jeg jo selv lærer her, så det har vi snakket om i mange år, at hun skulle herop. Fordi vi netop synes, at det er en god skole. Og der er den her nærhed, at alle kender hinanden stort set. Ikke bare forældre og deres egne børn og nogle enkelte andre børn, men også lærerne kender børnene, og børnene kender lærerne, og børnene kender også mange af de andre forældre, som kommer. Hvad giver det, at børnene kender lærerne så godt?
Det giver rigtig meget. Jeg synes, de bliver meget mere trygge ved at gå i skole, og det, at man kan spørge lærerne om alt, og man snakker om alle mulige andre ting, også end at bare skoleting. Så jeg synes, det giver rigtig meget. Jeg synes også, det giver meget som forældre, at vi føler, at vi er sådan på lige fod med lærerne, og det gør det måske også lettere, hvis man har nogle ting, som er svære at snakke med dem om, at man kender dem rigtig godt. Okay. Og hvordan var det så bygget op fra bunden af? Det har jo været spændende og udfordrende. Hårdt arbejde. Hvor vi begyndte i et telt. Men det var så 3. år, fordi skolen har faktisk eksisteret 2 år nede i byen. Nede i Struer by. Og lukkede så, og så begyndte vi forfra. Med nogle enkelte af de gamle forældre og nogle nye forældre. Og så med et telt over på den anden side af Drøbten, og mens der blev bygget hus her. Så det er alt, har vi jo haft fingrene i her. Der er ikke noget, der er kommet nemt. Men det har været spændende og udfordrende. Hvad værdsætter du? Altså, hvad synes du bedst om med friskolen? Hvad er noget af det, som du bedst kan lide? Det er fællesskabet. Og man har et forhold til sådan, alle sammen, at man ikke bare er sin klasse, man kender også dem, der er ældre og dem, der er yngre. Og nogle af mine bedste venner i dag, det er også nogle, der er gået et par klasser over mig. Sådan at man holder mere sammen på tværs af overgangen, og man har et forhold til lærerne, ikke? Og ikke bare synes, de er nogle personer, der ligesom er enige.